jul i lagkageperspektiv. Den 22. december. Hej. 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 Glædelig 22. december. Det er lige om lidt. Det har du sagt de sidste mange dage. Jamen kan du mærke det? Det er sådan lige om lidt nu. Men jeg kan ikke rigtig mærke det, men jeg er dårlig til at mærke det før på selve dagen, hvor jeg er sådan, shit. Altså jeg kunne mærke, at det var lige om lidt siden sådan 3. november. Det er rigtigt nok. Det man også kunne se herhjemme. Ja. Og mærke og høre. Man kan lige vente, så man kan se, hvad det er for en dag. Hvis man skal være i søvn. Den 22. Vi skal hygge i dag. Det er det, vi gør. Fordi vi kommer i tanke om noget, som vi ikke har gjort i år. Hvad har vi ikke gjort? Vi har ikke set nogen julekalender. Nej, det er faktisk rigtigt. Vi har haft så travlt med at lave det her julekalender. Ja. Vi har slet ikke set julekalender. Er du trist over det? Jeg er lidt trist, fordi jeg gjorde det altid, da jeg var mindre. Ja, hvad så du? Altså sådan... Okay, du så selvfølgelig, det der blev sendt, men... Jeg gætter på, at jeres familie var ikke sådan nogen med 1000 kanaler, så man kunne se alle julekalenderne. Blev der ikke kun sendt julekalender på DR1 og TV2? Blev der ikke også sendt sådan nogle voksen julekalender og sådan noget, som man også gerne ville se? The julekalender. Det går være. Der var The julekalender, og så var der CWC World, tror jeg. Det var aldrig særlig sjovt, synes jeg. men der var The julekalender. Hjallerup Færgeby var der også et år. Det var ikke en voksen julekalender. Var det ikke en voksen julekalender? Kørte den. Jallerup Færgeby, den kørte der sådan kl. 18 eller sådan noget. Jeg troede, det var en voksen julekalender. Nå. Hvad var din yndlings julekalender? Jul i Gammelby, tror jeg stadigvæk er min... Ja? Hvis jeg sidder og kigger meget på mine fingre, så er det fordi, jeg har været i gang med at lime nogle julegaver, og jeg har sprittus og sekundlim ud over dem. Så de er sådan helt tørre. Hvis du har lim på fingrene, skal du være med at holde dem sammen? Altså. Det er jo tørre lim. Nå, okay. Det er ikke sådan, det er ikke våd lim. Det er ikke fliat. Du har aldrig kommet med mit ansigt igen. Nej. Ja, ja. Jul i Gammelby. Ja. Og så har vi set rigtig meget Pyrus. Fordi min søster især var vild med Pyrus. Ja. Jeg husker, det var også meget sød. Hun har udtalt en gang, at hun havde lært mere Danmarks historie fra Pyrus, end hun havde af historieundervisning i folkeskolen. Ja, jeg så det aldrig rigtigt. Jeg kan ikke rigtig huske, hvilke julekalender jeg faktisk har set. Fordi da jeg var 10 år gammel, så aftalte vi med min far, mig og min lillesøster, at vi skulle smide TV'et ud, sådan at vi kunne få internet. Ja, ja, ja. Så gammel er jeg nemlig. Den gang, hvor man skulle vælge mellem at have... Eller, vi havde ikke råd til begge dele. Så vi skulle vælge mellem at have... internet og have det tv der. Og så valgte vi internettet, og så var det sådan noget med, at man kunne komme på og så være på i et kvarter, og så var det bare det vilde. Efter klokken 18, ja, ja. Fordi det var billigst. Ja, og fordi og telefonen blev koblet fra, når man var på internettet. Det var dengang, når man skulle på internettet, så sagde de... Ja, det var vores invitation af et modem. Nå, men i hvert fald, så hvis vi skulle se julekalender efter det, så skulle vi hjem til sådan nogle af nabobørnene, og det var ikke, altså sådan, det duede bare heller ikke rigtigt at komme rendende hver eneste aften i december. Det er svært at følge med så. Ja, det er nemlig lidt svært at følge med. Men jeg kan huske, at jeg så Bamses julerejse, og synes det var fantastisk. Mm. Og Bamses julerejse. Ja. Det der, hvor der er sådan en creepy nisse. Ja, han er lidt... Det er Søren Hauch Fagspil, der er creepy nisse. Jamen, de der navne, de siger mig ikke noget. Jeg kan godt huske hans ansigt. Jeg har ham da gerne med flet julehjerter. Ja, ja, ja. Med Luna. Med Luna, ikke? Ja. Med Luna, ikke? Så appellerer lille København. Så appellerer du lige til publikum på den anden side af broen. Med Luna, ikke? Åh, jeg siger civilisationen. Vi håber også, I har en god jul. Ja, derovre på den anden side af vandet. Men det, jeg tænker er smart, ja. Det er, at vi har de her... De her søde seere. Mm. Mest en del søde seere. Også nogle af jer, der er rigtig sure. Fuck. Det er så sure. Bliver der sendt noget godt? Julekalender. I år. Hvad bliver der sendt? Vi har svært ved at følge med. Vi har ikke noget TV.
Nej, vi har ikke tv-signal. Det er TV. Vi har tv. Vi bruger det bare kun til Netflix. Vi har en skærm. Vi bruger det bare kun til Netflix og PlayStation. Det er rigtigt. Så hvad er din yndlingsjulekalender i år? Skriv det. Jeg ved ikke, hvorfor jeg vil danse sådan i øjeblikket. Det er fordi, jeg har fået ferie, så nu er jeg bare sådan... Pumped. Præcis. Hvem igen? Hvem igen? Jeg kan ikke. Hvis den lige havde været det, vi gør det ikke igen. Var jeg med her? Nå, i hvert fald, skriv, hvis der går noget godt juleklæderne, så kan det være, at vi kan tjekke op på det i løbet af januar. Vi er det mest akavede par igen, også. Ja. Men hvis I tror, det her er akavede, så forestil jer, når vi bare er alene, uden kamera. Ja. Ej, jeg er snart lidt tør for chokolader. Ja, det er fordi, det snart er jul. Det er faktisk den 22. Og den var heroppe i hjørnet. Det kedeligste felt. Den bare lidt sort. Der er ikke nogen, der sådan lige bliver... Og det er bare en... K-man. K-man! Ligesom den i Shrek. Ja, hvad er det, den får bidt af benene? Nej, det er knapperne, den mister. Jeg synes, jeg... Ja. Nok om det. Ja. Vi ses i morgen. Det gør vi. Måske. Hvis I kommer tilbage. Hej. Hej. Det var jul i lavkageperspektiv. Se med igen i morgen, hvor Jonas og Clara åbner endnu en låge i videojulekalenderen.